I den her video, der vil jeg gerne prøve at vise opbygningen i Factory af sådan en bufferbane, der kunne ligne den her. Det der egentlig er meningen med det, det er, at man har nogle ganske få komponenter, som er konfigureret, så de kan dække til sammen adskillige tusind varianter, hvor man kan bygge i princippet næsten hvad man har lyst til på ikke ret meget tid. Jeg vil prøve at bygge sådan en. Ligesom den her, altså en bane, der løber ind. Vi har en buffer, vi kører rundt og op og kører ned igen og fortsætter ud. Sådan vil vi prøve at lave. Så vi beder om at lave en ny herop. Og vi laver et nyt factory layout. Vi går lige herover og ser, at vi har de her standardkomponenter. Og det er sådan set det, vi har brug for at bygge den her bane. Så vi tager sådan en lige bane og smider ind her. De her baner, de kan konfigureres til 6 forskellige modeller med i alt 6 forskellige typer sidestyre på os. Her der tager vi den, der hedder type FC, og tager den bare ind som default. Vi vil gerne have et sving på her. Det sætter vi her. Så vil vi gerne have lavet, så vi har en højde på indløbsbanen på 1000 mm. Det gjorde vi der. Den bruger lige lidt tid på at opdatere. Vi skal have en stigning på. Den her stigning, den er en lille smule langsom til at opdatere. Vi kan lige prøve at tage det, sådan den skulle ende med at se ud. Vi er kommet hen her, kommet op. Vi vil gerne have, at den kun stiger med 10 grader. Vi har alle de her varianter, vi kan vælge imellem med den her type. Vi har den nedre højde til at være 1000, og vi vil gerne have den øverste højde, altså udløbshøjden, til at være 1350. Så vi beder den om at opdatere, og det er så her specielt, at den er en lille smule langsom. Den er inde og se på rigtig mange parametre. Til gengæld, når først den er opbygget, så er systemet ikke langsomt. Det er kun lige, når den genregner det. Vi vil gerne have et lige stykke på igen. Det smider vi på her. Det her lige stykke, det skulle gerne passe ud fra den her ende også. Det den gør nu, der er, den retter den lige til med benhøjde og de forskellige ting. Så vi går op i den her, og så siger vi længden. Den taster vi ikke ind direkte, men vi beder om at measure. Så vi måler herfra, og så hen til, hvad hedder det, enden af den her bane, altså lige hvor de mødes der. Den siger selv, at det er så langt. Og hvis vi lige prøver at trykke på update her, så skulle den gerne opdatere sig. Sådan der. Nu fik den så måske lige rigeligt mange ben på. Den står default til 3, så vi går ind og ændrer, så den kun får 2 ben her. Læg mærke til, at den her bane hernede, den har en højde på 1000. Men i kraft af, at her der sagde vi 1350, så når vi smider den her ind og attacher den til, så får den selv en højde på 1350. Vi prøver at køre lidt videre og siger, at vi vil gerne have et sving på her. Det fik vi der. Så blev det rettet til. Der fik vi så lige en for meget hældt ind. Vi skal have et lige stykke mere på. Det tager vi her, og det skal passe ved den der. Altså når de grønne punkter de forbinder, så går den over og læser de her udvekslingsoplysninger i den, den bliver attached til. Vi fik den her sat ind, og den har sådan nogle pæne ben, der står nede midt i banen, så dem vil vi gerne lige have væk, så vi siger, at der skal ikke være nogen ben på den her. Og vi beder den om at opdatere. Og det bruger den så lidt tid på. Den var der. Vi kan godt smide de her ind igen, og det kan vi også godt gøre ved den her. Vi tager den der og sætter ind. Og den bliver rettet til. Så allerede anden gang, den bliver smidt ind, der er noget hurtigere. Den her, der tager vi lige og beder om at kopiere den. Det var lige en Ctrl-C og en Ctrl-V. Og så går vi her og beder om at connect. Og vi siger, at det er det punkt her. Og der er altså lidt vigtigt, at det er den, der skal læse oplysninger, man vælger først.
og den skal connectes til det punkt her. Så nu skulle den så gerne gå ind og sætte sin den nederste højdekode til de 1350. Det gjorde den også der, men læg mærke til, at den blev en lille smule kort. Og det er fordi, der ligger sådan en sikkerhed for, hvor den beregner, hvad den minimum skal være i toppen, så det ikke lige pludselig toppen det bliver bunden. Den vil vi så gerne have til at være 1700. Så vi stiger med de der 350 mm per omgang. Den her, den er har rigtig mange features liggende i sig. Det kan I se i en af de andre videoer, jeg har lagt op. Så derfor er den en lille smule langsom, når man tager den ind. Vi tager lige den der. Vi vil gerne bruge en på samme længde igen, så vi tager lige en kopi af den med Ctrl-C og V. Og beder om at connect den til den der. Og prøv at lægge mærke til nu, der gør den det, at den egentlig retter benene til, så de når helt til jorden. Dem går vi så ind og sløjer bagefter her. Vi går ind og siger, at den skal være uden ben. Så vi fortsætter her. Og den tænker, det var, fik den gjort der. Så vi laver lige en omgang mindre på den her, end den jeg har vist tidligere. Vi tager den her, og siger, at vi vil gerne have et sving på. Og hvis I lige lægger mærke til hernede, nu retter den til. Svinget havde en anden sidestyrsbredde. Den går den også ind og læser sidestyrsbredde og type. Så den her, den vil vi egentlig gerne have, at den kun er et 90 grader sving. Det skulle den gerne blive nu. Sådan der. Og vi tager en mere og smider ind der. Der kunne vi også have kopieret den her. Det er jo gået en lille smule hurtigt, hvis vi havde gjort det. Sådan der. Så der kører vi ligesom ud over kanten. Så vi vil gerne køre ned her nu. Vi tager en stigende. I det her tilfælde bliver det så til en faldende. Og lægger ind. Den er lige ved at genregne den nu. Og det fik den gjort der. Og den passer tilfældigvis i bunden, og det er fordi, når den her bliver sat ind, den står default til en lower height på 1000. Ellers har vi gået ind og rettet det nu. Så har vi sådan set kørt ind og kørt ud igen. Vi vil gerne lige have sådan, at den her bane den kommer ud og ligge cirka i niveau med den her. Så vi tager et sving og sætter på her. Den rettede sig til der. Og den siger vi, at den vil vi kun have 30 grader. Jeg vil gerne lige have sådan et sving, der går ud der. Det var der. Den kom der. Og vi tager en mere og sætter ind. Og den attacher vi til den side der. Og igen, der beder vi den om og rette den til 30 grader. Udover vinklen, der har vi også mulighed for at vælge forskellige radier, afhængig af den type, vi nu bruger. Vi beder om at opdatere den her. Vi tager et lige stykke med den her. Det der er specielt ved den her, det er, at den har et ekstra udhæng på sit sidestyr. Så den er sådan lidt velegnet til, hvis vi skal have en motor inde eller sådan noget på. Den var vist ved at være der. Sådan der, så er vi færdige med at tænke. Der, vi vil gerne lige have en smidt på i forenden også. Og vi har taget til den der. Tager den her og siger, at vi vil ikke have alle ben på, vi vil kun have et ben i midten. Og sidestyrsforlængelsen, altså det der rager ud herhen, det vil vi gerne have, at det skal være 300 mm. Og totallængden på den, vil vi gerne kun have til 700 mm. Det skulle den så gerne opdatere for os her. Nu er den lige ind og regne lidt. Så. Blev den der er jo klar der. Vi gør det tilsvarende med den her. Det er sådan set lige meget hvad der står her. Hvis vi vælger, vi bare vil have den i midten, så får vi kun en. Vi vil gerne have den 700 mm. Og vi vil gerne have 300 mm i udhæng. Her der kunne vi også bare have kopieret den her og smidt derover. Stadigvæk vil være sådan, selvom det er en kopi, hvis man retter i den ene, så følger den anden altså ikke med, så får den et unik filnavn. Så vil vi gerne have en ende sat på. Vi går ned lige og siger, at den skal vende sådan her inden.
Og læg mærke til, at den herinde, den har så forberedt for motor. Det er vi sådan set ikke interesseret i. Der skal ikke være nogen motor på. Og vi vil have de her skørter, altså de sorte, dem vil vi også gerne være fri for i den ende her. Så skulle den gerne komme til at se sådan her ud. Vi tager den her igen. Nøjagtigt den samme. I den her ende, der vil vi gerne have en drivmotor på. Vi hælder den lige af med escape. Så tager vi en motor. Og den smider vi ind her. Sådan der. Så er vi vist ved at have noget, der godt kunne ligne modellen fra før. Og det tog jo ikke voldsomt lang tid at lave det. Hvis man går op og kigger på Bill of Material, så vi ser for alle parterne, der har vi alle oplysninger om højde, længder og alle de data. Dem kan man trække ud til en Excel-fil og så bruge dem aktivt i forbindelse med produktion og styklister. Men det var det, vi gerne vil vise her.